Nej, du kan sige det. Goddag og velkommen i vores spillebord. I det Isabella og jeg sidder og lærer jer at spille en rigtig god spil. Ja, og det hedder Peter Plys. Det hedder nemlig Peter Plys, og det er til alle børnene. Det er meget nemt at spille, og vi er rigtig gode til at spille. Og jeg vinder over Isabella. Jeg har en gang vundet over far. Og jeg har vundet en gang over. Bella. Ja, det er nemlig rigtigt. Og dem, der først kommer an prikkerne, de har vundet spillet. Det er nemlig rigtigt. Begynder at spille her og nu, og den hedder Peter Plys. Ja, det er nemlig rigtigt. Og den foregår på den måde, at man lægger nogle prikke. Ja. Og så hører jeg efter, hvor mange tæller. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Spillerbræk. Godt. Så er spillet begyndt her og nu. Op. Og så Isabella starter. Ja. Og det gør vi på den måde, at dem som der rammer, eller når vi har ikke nogen prikker tilbage til Vi sidst, har vundet. så er det en vinder kommer på banen. Og jeg tror det er mig der vinder over Isabella. Ja, så er det min tur. Tak, Isabella. Hun har givet mig en rigtig god mavefornemmelse, at jeg vinder over Isabella. Det går jeg stærkt, jeg går ud fra. Isabella har ikke nogen chancer. Faktisk, jeg har allerede jeg har vundet. Jeg har vundet over Isabella. Isabella siger tillykke, far, du har vundet. Så I har lært dine spil i det. Jubi. I skal prøve det hjem. Den er rigtig sjov, og den er nem. Jeg vandt.